Nej, her har vi Chris Severinsen. Har du en kommentar til dagens kamp? Jeg skyder fra midten af i dag. Bare den ene gang, hvis jeg rammer den, så husker folket for evig tid. Det glemmer jeg. Ellers kommentarer. Nu har du anførbindet i dag i stedet for dødssyge Morten Møller. Har du kommentarer i forhold til det? Jamen, jeg tænker, at Møller han har taget den rigtige beslutning at stoppe på toppen som en ældre spiller. Og man kan sige, at Bødekassen har været efter ham i et stykke tid for at skal tage den beslutning. Så som jeg ser det, så er det den rigtige beslutning at tage i den jobbesæson, vi er inde i nu. Siger du, at han får svært ved at vende tilbage til holdet? Eller? Ja, det vil jeg vurdere. Ja, hvad bygger du det på? Ja, men hans glasben har jo holdt i et stykke tid. Kvæg piller og tape. Og man kan sige nu, hvor han er blevet far, så er blevet hårdt for med bukserne i. Så tænker fodbold, det er nok over. Det er godt. Tak for det, Chris. Interview med Christian Skriver forud for kampen i Kolding. En kommentar til fraværet af den normale anfører Morten Møller. Det er dejligt. God stemning på holdet. Så du mener, det påvirker truppen rigtig positivt? Det kun gør stærkere. Jeg mener, det gør alle andre spillere bedre, at han er væk. Tak for det. Assistant coach Rasmus Nygaard er ved at fylde depoterne op inden dagens kamp. Har du en kommentar til dagens kamp her mod Kolding IF, og især fraværet af Morten Møller og andre spillere i truppen snakker om, at der er god stemning, og at det kan måske styrke holdet lige frem? Ja, der er ingen tvivl om, at Morten Møller er væk. Det styrker definitivt i en grad, som sjældent set. Altså, han er oppe på 5 karantænedage i den her sæson, og det er jo nok været de 5 kampe, vi har toppet i. Og der går rygter om, at han med nogle af 70 point kan blive inviteret til kaffe og wienerbrød hos DBU i forhold til at snakke omkring attituden på og uden for banen. Nå, jamen, jeg tror da også, at det tyder på, at han skal på sådan et anger management kursus. Det tror jeg da bestemt. Der er der i hvert fald nogle ting, han skal arbejde med der. Fordi hans fodboldsmæssige kvaliteter kan vi ikke stille spørgsmålstegn med. Altså, de er dokumenteret tvivlsomme, så det er ikke noget, vi vil. Tak for det.